Nu er de nye Vesterbylle Brads kommet på markedet. Kreative dukke elsker at male og lave alt muligt kreativt. Musikdukken elsker musik. Hun vil gerne spille på alle instrumenter. Dolly-dukken kan bare ikke stå stille. Hun elsker alt med Dolly. Dukken elsker at være ude i det fri. Hun elsker at være i det grønne. Tøj, sko, smykker, net, bold, sand, stole, borde, pensler, maling, maleri, garn, tørklæde, spejluniform, spejler, mærker, trommer, guitar, klaver, mikrofon, nødintensiv, sælges separat. Ja. Når du filmer. Okay, jeg tror, det er sådan en iPad, jeg vil ikke lige være så at gå ud. Jo, vi skal ikke bruge de her højtalere. Skal vi have fraklip med? Smykker, net, bold, sand, stol, bord. Jeg elsker fisk.